alle sammen, og velkommen til den her video. Så i dag skal jeg lave sådan en mixer random ting i slim, og jeg har egentlig bare en hel masse ting, som jeg så har tænkt mig at putte i en kæmpe slim. Så jeg glæder mig i hvert fald sygt meget, og lad os egentlig bare komme i gang. Så jeg starter egentlig bare med at skal lave min slim, og jeg har egentlig bare den her kæmpe skål, og så putter jeg egentlig bare den her kæmpe lim i, og det er egentlig bare den her trælim. Og ja, den er i hvert fald mega stor, så jeg skal egentlig bare have hele den her lim ned i skålen. Jeg har fået alt lim ned i skålen, og nu har jeg egentlig bare tænkt mig at putte lidt varmt vand i, fordi den her lim er nemlig virkelig tyk. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er sådan en virkelig tyk slim, så jeg putter egentlig bare lidt varmt vand i, for ligesom at gøre den lidt tyndere. Og så mixer jeg egentlig bare det rundt, indtil at vandet det ligesom er sådan kommet ind i limen, hvis det giver nogen mening. Og så tager jeg egentlig bare lidt barberskum i. Og jeg aktiverer den egentlig bare med noget natron og kontaktlinsvæske. Så her har vi så egentlig bare alt det, jeg har tænkt mig at mixe i den her slim, og jeg glæder mig sygt meget. Jeg har alle mulige perler, og jeg har læbestift, og jeg har neglelak, og jeg har alt muligt. Og jeg har i hvert fald vildt mange ting, som jeg så har tænkt mig at putte i den her kæmpe slim, så lad os egentlig bare komme i gang. Så jeg tænker, at jeg starter med den her læbestift. Og så har jeg også den her anden læbestift. Så tager jeg de her rainbow foam balls. Og de her blå foam balls. Så tager jeg nogle lilla perler. Så tænker jeg, at jeg tager noget af den her lyserøde puffy paint. Og det næste er så egentlig bare de her lyserøde krystaller. Så tager jeg noget af det her blå glimmer. Og så har jeg også noget lyserød glimmer. Så har jeg også nogle lilla perler, og jeg har også nogle blå og nogle sådan lyserøde røde, og så tager jeg egentlig bare også alle dem i. Så tager jeg lidt forskelligt neglelak. Så har jeg også den her lilla puffy paint. Så putter jeg sådan nogle her sådan blomsterpaljetter-agtige i. Dem her ved jeg faktisk ikke, hvad hedder, men ja, sådan nogle putter jeg også i. Og selvfølgelig skal der noget krymmel i, fordi krymmel er selvfølgelig det bedste i hele verden. Så har jeg også nogle her blå paljetter.
Og til sidst så har jeg sådan nogle her perler i sådan lysrød og blå. Og så var kæmpe skål så egentlig bare færdig, hvor jeg har taget en hel masse random ting i, og ja, der er virkelig mange ting, og jeg glæder mig sygt meget til at mixe alt det her rundt, så det skal vi egentlig bare nu, og ja, nu kommer der så lidt ASMR. Og det her det er egentlig bare slim, efter jeg har mixet en hel masse random ting i. Og jeg synes selv, at den er blevet sådan okay flot i forhold til sådan, hvad jeg havde troet nu, når at det bare er en hel masse random ting, der er kommet i. Og inden jeg slutter af, vil jeg egentlig bare lige vise en fanpost, jeg har fået. Og som I kan se, er den mega sød. Der står egentlig bare love her, og så er den sådan lyserød herover. Og så her på siden står der MS Kreaverden. Og når man så åbner den, så er der en hel masse sådan squishies her, og jeg elsker det her med, at de sådan alle sammen er sådan lidt trekantede. Men det første er egentlig bare det her brev. Så der står egentlig bare, at jeg elsker dine videoer, de er de allerbedste videoer, så tusind tak. Jeg ser dine videoer hver dag. Min yndlingsvideo er Siri vælger vores slim. Jeg ser mest de videoer med Holly, fordi at jeg danser sammen med hende. Du må aldrig stoppe på YouTube. Kærlig hilsen Christiane. Så tusind tak. Der er sådan en lille tegning af en kat, der ligner lidt på Shein, og så er der sådan et hjerte rundt om. Og det synes jeg er mega cute. Og så har hun lavet nogle paper squishies, og den første er den her pizza med sådan en mega cute ansigt. Så er der den her vandmelon, og det er helt klart min yndlings, fordi den er ret slow rising. Og så er der en til pizza, den har bare ikke sådan noget ansigt. Og der er den her poop, og den er bare mega cute. Og til sidst er der den her, hvor der står #sport. Så tusind tak, Christiane. Jeg er sindssygt glad for det hele. Og nu går vi så egentlig bare videre til slutningen af den her video. Og ja, jeg håber sindssygt meget, I nød den her video. Hvis du gerne vil se en til, så husk selvfølgelig at like den her video, så jeg kan se, om det måske er noget, I gerne vil se igen, hvor jeg mixer nogle andre ting i. Det synes jeg i hvert fald kunne være mega sjovt. Og ja, hvis du så gerne vil se mere fra mig, så husk selvfølgelig at gå herned og trykke abonner, og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!